alle kan lave Vedigard, om man er nybegynder, eller man har været på akademiet, eller har taget en del kurser. Men det, som er interessant, det er, at det er en helt anden måde at arbejde på. Fordi ofte så ser man, at for eksempel på en kunstskole eller på et akademi, at folk kommer ind med mange forskellige tendenser, men så går de ud og har noget af det samme. Men her så handler det om noget helt andet. Det handler om at finde din egen vej til kunst og kreativitet. Og derfor ser man ofte, at folk finder virkelig deres eget udtryk og en glæde og en lethed ved at komme i gang og fortsætte. Fordi det er det, der ofte er problemet med kunstkurser, det er, at folk kan godt lave noget på kurset, men når de så kommer hjem, så går de i stå, og så sidder de med alle deres farver og materialer, men de ved ikke, hvordan de skal komme i gang. Så her lærer man en måde at komme i gang. Man lærer en måde at fortsætte på at finde ind til det kreative rum, som virkelig er uden for tid og rum. Tiden den bliver helt væk, når det er, man er der. Og så bliver man klar over, at der er gået 1, 2, 3 timer.